tager vi. Så vil du have det godt? Ja, hvad vil du? Hør, jeg har ikke, jeg har ikke nogen penge til dig. Og jeg har ingen møbler, du kan sælge. Og jeg har ikke noget fisse. Og jeg har ikke nogen mormors gamle pletter. Ligesom sidste gang, Johnny. Forstår du, hvad jeg siger? Velkommen hjem. Det der helt ærligt, det er godt drømme. Jeg har ikke set dig i 2 år. Hvad så? Fortæl mig. Okay, jeg er kommet til at skylde 97.000 kroner væk. Det du kommer til? Ja, det sker sgu. Jeg har virkelig brug for hjælp. Okay, 10 minutter, og så ikke mere. Hvad siger du, mener du ikke? Han tager røven på dig igen. Johnny! Ja, det er Mika. Ja, hvor er Johnny? Sæt dig ned, Michael. Altså, må du høre, jeg skal nok skaffe de penge. Jeg skal bare have lidt længere tid. Længere tid? Længere tid, ja. Men det har vi desværre ikke.